Hey guys, det her det er Anders Miemann her, også kaldt The Dragon Storm, og jeg har i dag mine fætter med. Det er Zack 113. Vi vil i dag lave en let's play, som I måske kender, Space Invaders. Så, jeg ved ikke om jeg kan stå herinde, Brian. Okay, godt. Nå, vi er bare ude for at finde en ordentlig ø, hvor vi kan bo. Eller asteroide, hvor vi kan bo. Så vi er bare derude nu. Så. Men hvor lang tid kan I sådan cirka tage derud? Nå, så har jeg fundet ud af. Nå, peace. Jeg ved ikke, om I kan høre min fætter. Han sagde, at det vil tage sådan cirka lidt tid, på at den ikke flyver så hurtigt. Så men vi er på vej derud af lige stille. Wow, jeg flyver frem og tilbage i det skib her. Har den bare ude i hjørnet så. Så, men det skal nok blive fedt det her, så jeg håber, at vi kommer til at nyde den her episode her. Vi kommer til at bruge den meste af tiden på at bygge base og bare rundt her sjovt. Så det tager lidt tid det her. Nå. Jeg bare op igen her. Hvis jeg tror, at jeg går ned og skruer lidt ned for min musik. Audio. Der. Der. Sådan der, så er det musikken ikke for høj heller. Sådan. Brian, jeg er ude skibet. Jeg er ude skibet. Hvad? Nå, jeg røg ud af skibet på grund af, at det var inde af min settings, så. Men jeg tror, det er den her asteroide, vi kan se herfra. Sådan spiky. Ja, så er den her kæmpe spiky ting derovre, det er den, vi skal bruge på. Så. Bare flyv lige stille af. Undskyld musikken. Vi lige stille for derhen. Jeg ved ikke lige, hvad min fætter han laver. Rundt om den. Okay. Han vil så flyve udenom den. Og sådan lige holde om på den anden side, ikke sådan? Okay, så vi sparer hen til den her, og så er vi her faktisk lige om lidt. Så der. Nå. Vi skal så bare lige over der, og så så hvordan så er jeg? Bor vi der? Nå, jeg fatter ikke helt, hvad han laver. Jeg skal da gang med at parkere, men. Okay, han er i gang med at parkere, så. Bare ind. Bygger vi det herinde i hullet? Nej, vi bygger ud på. Fint nok. Selvfølgelig bygger vi det ind i hullet. Okay, vi bygger det herinde. Jeg er lidt forvirret med fætter, så. Hvordan er det, du slår lys til? 1? El. Nå, el. Nå, men
Men på den her kanal, der kommer også slippe Minecraft ud på et tidspunkt. Lige nu sidder jeg ikke lige med min egen computer, på grund af min egen computer kan jeg ikke rigtig sidde op til med. Så Det er fordi, det er noget lort, du har. ha. Men jeg får her efter den 1. marts, eller hvad er nu der, Brian? Efter april. Efter jeg er blevet konfirmeret her, så får jeg en ny computer derhjemme ved mig selv, så der kan jeg sidde og optage derhjemme. Så bliver det nok noget med Brian, det er sikkert 14, så, men, og min storebror måske nogle gange. Altså nogle af mine andre venner. Så det skal nok blive sjovt. Så jeg kan se, hvis de fjerner det. Hvad er det? Du skal bare gå i gang med mig. Fint. Nej, du skal hjælpe med at grind. Hvordan er man slår den over på sig selv? Du skal bare trykke G. Der kom den. Nå, så skal vi finde weapons and tools. Så skal vi lige finde character tools, der var den. Grinder. Skal være dernede. Welder skal være hernede. Og hand drill. Så skal vi lige hen på etteren. Hvor meget skal vi fjerner vi? Vi skal gerne fjerne den hele del, men vi skal jo gerne have bygget en base. Okay. Ja, vi bruger store røde, så hvis I kender spillet, så kalder man den. Vi kalder den i hvert fald store røde. Dem bruger vi til vores ressourcer her i, og hvad vi ellers lige skal bruge. Så det her video bliver ikke så meget en tutorial på, hvor man spiller på det. Mange folk, de burde kende spillet. Så Det her, det er survival. ja, vi spiller survival. Forresten. Så nu må jeg lige op, hvor kan jeg ikke lige fjerne den der, den er der. Så skal vi se, vi har en stykke hernede, vi ikke kan. Jeg bruger, man skal bruge svejsen, ja, det var det. Og den skal svejse, så kan man grinde. Sådan der. Så grinder man den bare helt ud. Så. Men på den her kanal ligger der nogle andre videoer, som ikke den bedste optagelse af. Hvor der prøver jeg med min bærbar, hvor jeg ikke har den bedste mikrofon. Og min bærbar lige nu, jeg kan heller ikke slå mit headset til, som jeg bruger lige nu til. Så der har jeg et lille problem. Derfor glæder jeg mig til at få min stationær. Til min konfirmation. Så. Kom nu. Sådan der. Så er det bare i gang med at grinde. Der. Der. Er du færdig, Brian? Hvad? Er du færdig med at grind? Nej, det er ikke engang næst. Fordi sådan at vi har lidt over. Så er det bare i gang her. Så er vist lige noget af den her. Der. Nå, hvis musikken er for høj den her, så skal jeg nok lige forordne det til næste video. Så. Men det er bare ikke at grinde. Så. Ikke det soft job, man skal i gang med, men det er nødvendigt. Hvis du vil have fuld, så smider du bare lige den der container der. Hvordan kan man se, om man er fuld i? Det kan du se nede
Mads. Der er sådan rød, når du er ved at være fyldt. Okay, fint nok. Så det er bare i gang. Det er lidt svært her. Men jeg har lige fundet ud af, det er nede i det ene hjørne, hvor vi har flying, health og sådan noget. Mads, det er åbenbart der, hvor man har alt så meget, man kan bære. Ja, jeg kender ikke så spil, så heller ikke så godt, så har min fætter til at lære mig nogle ting her i. Så det er bare grind det meste af skibet her. Så kan vi få bygget en ordentlig base. Nu mangler vi en shooter strøm, det ved jeg ikke lige, hvordan jeg får. Skal du ind til mig? Skal jeg lige en tak længere ned. Længere ned. Skal den til at stoppe. Hvordan er det? Tryk T ved sædet, så du kan sætte dig i det. Sådan, så får vi strøm. Det gør man ved at bare sætte sig i sædet deroppe i skibet her. Og så komme ud der, er det vist også te. Det er lidt svært at spille og lære, på grund af, at du skal lære det med, når du er ude i rummet, så kan du vende på alle mulige måder, skulle lære at vende rigtigt, og det er lidt svært. Så. Men, når man først får lært, så er det fint nok. Så skal man bare kunne lære til sidst, og bygge tingene her i, og sådan noget, så jeg bliver... Altså, jeg kan godt lide at spille. Så... Men der kommer også, som sagt, Minecraft ind, og så tror jeg også, der kommer lidt Counter-Strike. Jeg ved, måske kommer noget måske optager noget Counter-Strike senere i dag, og kommer an på, hvor lang tid den her episode her bliver. Så stopper vi der, og så ned. Der begynder vi bare. Og for svejsning. Så begyndte der svejs det. Den her blok der er så vil være en del blok, eller del plader. Skal bare lige have færdig alle plader lige her. Der, så skal jeg bare lige whoop det. Der var den. Så det er bare grinde igennem det hele. Åbenbart. Der. Hvor er den der? Nå, det er... Nå, jeg kan se min fætter går lige i gang med at bygge vores base, så... Skal jeg bare gå videre, ikke, Brøn? Godt, så. Jeg kan ikke lige vide, hvad jeg skal gå videre, så... Sådan der. Skal jeg lige der? Hvorfor gad den ikke lige at... Jeg ved ikke, hvad jeg skal nogle gange. Nogle gange skal den ikke at tage bloksene. Sådan der. Men så må I skrive i kommentarerne, hvis I ikke kan lide serien, eller hvis I godt kan lide den. Så jeg kan se, om jeg får gjort det bedre. Sådan der. Som sagt, altså, jeg er en ny YouTuber, og skal lige lære det. Men det er bare at komme igennem her. Og igennem herovre. Jeg kan se, at military transport i nærheden af os.
7000 mere væk fra os. Sådan der. Mere. Der. Så var det lige her. Der. Så. Ja, jeg ved, at vi får en del steel plate til det her, så det bliver så dejligt. Sådan der, og så bare igennem her også. Og godt, jeg skulle lige sige, at jeg ikke har min damage på, men det havde jeg. Damage, det er sådan noget, hvor du bremser dig selv, hvis du er ved at flyve. Det kan du også få på skibe og sådan noget, du bygger herude. Så meget godt tool at have. Skal jeg... Bønne, der har sat det her blok herovre på Storrøde. Okay. Det siger mig ikke fjerne det her udenom det, eller hvad? Okay, så fjerner jeg bare det herovre. Sådan der. Er vi ved at have nok til basen? Jeg lægger bare lige alle mine ting ind i containeren. Er det også te for at komme ind i den? Brian? Er I te for at komme ind i containeren? Sådan der, så ligger der 1170 plader i. Og i morgen skal vi ikke tage så meget af det, hvor jeg sidder meget optaget i mit spil. Sådan der. Kom lidt der. Og så skal jeg have energi igen. Jeg synes det er dejligt, at man har en timer på det program, jeg bruger til at optage med. Så får vi energi igen. Vi har allerede optaget 19 minutter. Så er vi ved at oplade. Så er det bare igennem. Så. Okay.
Jeg tror, at min fætter er ved at sætte store rødder fast til vores base. Så... Hvad? Den speed. Jeg har en frost, der skubber med den vej. Ja, okay, det er så... Skal jeg finde ud af, hvor langt du mangler? Undskyld. Du er langt fra det. Altså, langt. Du er sådan... Du er lidt for høj. Stadigvæk lidt for højt. Lidt mere. Ned. Der, så er sådan gul. De begge to er så gule. Der. Så har jeg i hvert fald fået store røde så fast. Skal vi så bare begynde at grinde lidt mere, eller? Fint nok. Jeg skulle bare være sikker på, at den sad fast. Okay. Så det var en del af stationen. Ja. Jeg kan regne ud, at vi skal have grindet hele store røde. Stort set. Okay. Men vi må ikke grinde alle de vigtige dele fra det endnu. Det vil sige generator og sådan noget. Det er kun blok. Generator og containeren må vi ikke grinde. Okay. Det er kun bloksene. Jeg bruger lige noget tid på at lave et lille skib. Okay. Som så kan grinde for os. Fint. Så er vi... Sådan, så vi fået... Skal det... Jeg ved ikke, om der bliver klippet i det her lige her, sådan... Så i stedet for at se mig gå og grind hele mest af skibet. Der er ikke noget ved survival, hvis man klipper i det. Fint. Men jeg tror ikke, der bliver klippet så. Faktisk, ja. I forhold til at se helt mig. Helt der det, jeg sidder over den der fine skib. Så den er pæn ud der. Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Der var den. Så der. Jeg tror sådan, den ikke gider gøre, som jeg siger. Det er bare grind helt vejen igennem. Der.
hvis I fjerner blocks fra andre blocks her i, så flyver blocksene bare sådan rundt forvirret. Så det er en god idé at få gjort, så de ikke så de sidder fast med alt andet, så... Sådan der, så den der. Den der. Så. Så skal jeg have med energi. Så nu er jeg fået energi. Sådan der, så det er bare igen at få grindet videre. Så vi kan blive færdige med det. Jeg ved ikke, hvor lang tid den her optagelse bliver. Jeg gætter på en halv time. Og så døde min fætter. Det er også en måde at få energi for. Prem, vil du ikke også sige cirka en halv time, vi skal optage? På de episoder her? Til dig, der er det dig, der bestemmer, hvor lang tid. Fint nok. Den eneste, der sidder og optager. Okay. Men jeg tror, at en optagelse bliver sådan en halv time. Er der husker, at det er klart, at vi sidder og spiller mod mods? Jo, der er også mods på vores bane her, så vi kan få nogle rimelig federe, hvad nu de hedder. Er det ikke dampers? Eller? Nej, thrusters. Vi kan få fede thrusters, og... Kan ikke lige huske, hvad der er mere, jeg faktisk har på mods. Det er ikke mig, der har lavet den map her, så... Men der skulle være nogle rimelig fede mods på den. Den der skal også blive fjernet. Nej, det er den der, hvor der står volume. Nede i bunden. Der. Det var meget, du kan. Jeg har lige fundet ud af, at det er volume nede i bunden, ikke mass. Men guys, jeg kan se, at vi har optaget en 30 minutter, så vi ses, ja. Hey, ses næste episode.